Hvad har du fundet? Et dyr. Det er en los. En los. Los. Gå hen til muren. Den er her. Ej, kan du få den der ind over? Los. Det er en los. Den er herinde. Den er lige gået ind over træerne. Den er herovre. Der, få nu. Tag et billede af den. Den har fanget noget. Der er to. Der er tre. Der er en derovre i andet. Noget. Mor, der er tre. Hvor er den tredje? Derovre. Hvor? Der er tre. Ja, der sidder også en herovre. Tre los. Oh my god. Det skulle vi bare se på YouTube, det her jo. Og husk at trække kameraet ind, så du ikke tæver det dernede. Vi gør det, når vi kommer derhen. En lo.